Hej igen. Vi har vores storebror Michael med i det her afsnit, og vi skal spise habanero. Nå, tak Viggo. Har du vaskemand? Åh ja. Ja. Nå, drengene. 3, 2, 1,5. 1,75. 3 kvart. Nu er der var. Skal vi eller skal vi ikke? Jeg havde... 3, 2, Jeg har allerede det stærke. Nå, der skulle lytte lidt mere. Grisbas og Oscar. Jeg troede, du var sejr. Det var den sidste video. Nå, en serviet. Wow. Ja. Kan vi ringe fra brandbilerne en gang? Der er ikke i munden. Tyk. Tyk. Bare tykke, bare tykke. Ja. Ind i kæften med den, lille ven. Wow. Nu må I ikke ødelægge min stol. Undskyld mig, mor. Hvornår er der mælk? Nej, jeg tror godt, jeg siger nej. Jeg får meget lyst til at sluge nu, men jeg kan det ikke. Hygge. Hvad siger tiden? Lad være. Jeg vil have mælk. Giv mig noget mælk. Jeg kommer til at sluge kernerne. Ej, ikke øjnene også. Ikke fingrene ind i. Nej. Det er første og sidste gang, drengene, det her. Jeg vil ikke mere. Kom ind, hvornår? Ja, hvornår? Senere. Senere. Hvornår er der mælk? Du går bare ud og tager. Nej, 6 minutter. Hvad tænker du, Michael? Hvad jeg tænker lige nu? At du stod under armene. Også det. Og du lugter. Og jeg fortryder det rigtig meget. Jeg er glad for, at vi ikke tog ghosten med ind over os i hvert fald.
Mine læber de simmer lidt. Det er meget som næsen. Det er som om de sover. Og Og mit højre ben det tripper lidt. Og så hvordan har du det? det summer Hvorhenne? over det hele. Jeg bliver svimmel. Sæt dig ned. Lille gave til seerne igen. Ej, nu. Ej. Mine tænder, de har det ikke særlig godt. Mit gebis har det ikke godt. Hvor mit gebis. Nej. Min tandkød har det specielt ikke godt. Det er helt vanvittigt, mand. Jeg tror sgu, lade være med at børste tænder til morgen. Jeg er larm i fjeset, tror jeg. Jeg kan ikke mærke min overlæben længere. Tak. Jeg vil ikke mere. Hvor lang tid er det gået? Ja, der er gået næsten 7 minutter. Må jeg få et glas mælk? Må jeg godt få mit mælk, mor? Mor. Jeg vil godt have mit mælk. Hvad med jer to? Hvor meget vil I give for et glas mælk? Det er nu, I er i forhandlingsfeltet. Har du pengene med? Du må få min iPhone. Nej, aldrig i livet. Det kan du ikke. Pas nu på min blomster. Undskyld, lille Sæt dig ned, Gokke. Jeg vil også sætte det her bagved dig. Jeg har aldrig rystet så meget i hele mit liv før. Slip. Oscar, eller vi. Slip, eller du får koslip, du. Og det tror jeg ikke, du vil have lige nu. Ikke i dag. I'm winner. Du vinder ikke en skid, du spytter hele chilien ud, mand. Jeg slugte den. Ikke. Jeg slugte den. Der ligger en lille gave der. Hvad laver du, Victor? Er du en hund, eller er du en kat i den her video? Hold din i munden, det hjælper. Åh! Har du ikke drukket af mælken endnu? Nu skal vi ødelægge dit flotte bror. Hvad siger du? Jeg dulmer lidt på det. Har du noget is, mormor? Jeg vil gøre alt for at få en is lige nu. Jeg har jo godt nok ikke vist her. Oscar. Mælk hjælper ikke. Tro ikke på mælken derude. Det hjælper ikke. Victor, du sidder og spilder. Ja, godt det kommer ikke. Jeg troede lidt, jeg sagde ja i går. Bare en lille smule. Hej. Jeg tror, du ikke spiller resten af mælken her, ikke? Jeg prøver at tage noget drik her. Så lad være med, at vi kigger på din lillebror. Nå, ja, jeg har ikke brug for mere mælk. Det er okay. Jeg klarer mig. Du sidder og spytter det helt ud. Giv mig kæmpe. Så er der mælk til katten senere. Til udekatten, så kan de holde varmen. Jeg har ingen. Jo, jeg har kat. Du er fri, må vælge, jeg kan ikke spise lasagne senere.
efterbønneren. Victor. Du lægger op til et koslæg. Du gør, Victor. Det er officielt første koslæg i Tilly-videoen. Historie. Tak. Det er bare top. Jeg skal gøre sin tjeneste. Jeg vil hjem til mor. Nej. Jeg vil gerne hjem til mor. Tager det alt på køben til sådan noget? Jeg er i hvert fald ikke snottet længere. Jeg får noget mere mælk. Nej. Ja. Få det bedre, Viggo. Ej, jeg tror Min næse sviger. Det renser ud. Jeg er sgu da ikke rigtig klog. I er ikke rigtig kloge. Jeg er bare med for at have det sjovt. Og har du det sjovt? Ja. Swell. Har du lyst til at sige noget til dine venner derude? Jeg vil med at grine for meget af mig i morgen eller overmorgen muligvis, når I ser det. Og det gælder især dig, Kimater. Hvis du griner af mig, så får du den serveret tilbage. Jeg ved det. Og til Stine Blågaard derude. Jeg ved, du kommer til at se den. Det må vi prøve op i netværket en dag. Tabasco er for kedeligt. Jeg vil hellere drikke 3 flasker Tabasco. Hey. Det giver en god varm ånd. Sviger det? Nej. Nej. Jeg kan ikke mærke det. Jeg tror, jeg blev bedøvet engang. Det er dumt idé, Victor, der ligger snot dernede i. Nå, men tak, for du serverer mig snotten. Det er okay. Det er mit eget, så... Der var lige et par klumper i kabinen. I kabinen. Min hage sviger. Ja. Hvordan har benene det? Har meget fint. hvad har vi her? Mit Kan du lave hoved Gangnam summer Style? helvedes til mig. Ja, nu har det fint. Hør dem her. Hvorfor ikke? Fuck, jeg sveder lige nu. Jeg tror aldrig, jeg har haft så meget sved løbende ned ad ryggen før. Du ryster, mand. Nej. Jeg tror, jeg skal tage ud og drikke i aften. Jeg føler mig sådan party mode her i gang. Det er der altid plads til. Ja, ingen hæmninger. Mælk. Så. På chilkort. Jeg tror, jeg fik slugt dem. Men de gemmer så godt. Jeg vil ikke mere. Hvor blev han af? Der var han. Kan I ikke lide mælk? De kan ikke smage den. Ej, det rystede så meget hele mit liv. Jeg tror sidst, jeg rystede noget lignende det her, det var da jeg skulle til eksamen. Og det gør det vel 9 år siden. Ja.
Ved du hvad? Jeg tror, jeg skulle være med til jul. Du skal i hvert fald være med, når vi får fat i en Trinidad. Nej. Nej. Jo, vi tager lige lidt småt. Vi tager Ghosten. Den er fandme mildere end den her, mand. Åh. Eller i hvert fald ikke, eller på skalaen er den ikke. Og det er stærkt, eller også? Øj, min hals, mand. Fuck, mit hoved det summer, mand. Tak. Tag du den bare. Har du snottet noget i den? Det var den, det siger. Hvis det kan. Det vil hjælpe på det nu mælken. Men jeg ville nu hellere have haft flødeis. Undskyld derude. Jeg slog bare en prut. Er det ghost-tid? Ja, hvorfor ikke? Hvad siger Viggo? Hvis vi har mere mælk. Det har vi ikke. Ja. Fuck for helvede. Aldrig om jeg har været så slimet før. Snart her, det er alle vejen. Og Jordi, hvis du kommer til at se med derude, det var så min seje storebror, som jeg har fortalt om. Men sej er sej, det tror jeg ikke. Alexander, jeg håber, at du ser det her. Vi tager den til jul. Jeg har ikke flere hår tilbage på brystet, tror jeg. Jo. Okay, der er lidt endnu. I falmer. Hvor kan man lægge sin navn? Jeg tror, min tunge er lidt hævet. Den har det i hvert fald ikke godt. Note til Michael. Jeg må have flødeis. Ej, for helvede. Mund, det blev dernede. Ej, det bliver noget. Altså. Det kan jeg ikke. Du er lidt nasty, Victor. Det gør jeg ondt med min lillebror. Er der et håndklæde til stede? Hvad skal vi bruge håndklæder til? Victors bedste ven. Nå, dreng, kan I sige hej? Hej. Husk at like. Like rigtig meget.